Hej. Må man godt ægge hønene? Ja, det må man godt. Det kan vi godt love. Ja, så kan vi i hvert fald det. Men det er jo fint lige at spørge, ikke også? Man ikke... Prøv at se, den er ikke så stor, den der hæk. Jeg tror faktisk, den er et lille gedekide. Ja, det kunne godt være det. Er den der overhovedet et lille gedekide? Ja, den er 4 måneder gammel eller sådan. Det er godt nok ikke meget. Nej. Men den har jo nok været meget mindre. Den har vi slet ikke set hernede. Det har jeg. Og det har du. Kommer også lidt til dig. Eller lidt oftere her. Det er fordi, vi gerne hænder meget på tur. Ja, det er det. Hvor er den? Så er jeg bange, ikke? Jeg prøver først. Jeg vil faktisk gerne snakke. Den er godt nok stor. Ja. Yeah. Yeah. Vi er vant til at være børn omkring den også. Men jeg tror, der rører nogen, der går. Ja, de går, men det er fordi, de sultner, tror jeg. Så de bliver gale, hvis man rører hornene. Det ved jeg faktisk ikke. Det har jeg ikke stand på. Nej, det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Nej. Det vidste jeg faktisk lidt om. Heller ikke det. Jeg tror godt, de er glade. Ja. Jeg tror også lidt med. Nogle af dem, de står og spiser sådan nogle... Ha ha ha.